Det regner. Kameraet, det bliver helt fedtet. Cykel. Alt det. Det er mig, Mathias. Ja, vi har haft lidt problem med fredag den 13. Det er en eller anden grund, så er det helt ligesom om det er fredag den 13. hver dag. Det er solforangelse. Hele tiden. Og det regner. Det styrer. Man kan ikke se en skid. Ja, og der... Der er nogen skreg. Der er nogen. Hvad? Selina! Min lille søster. Det er her mig her. Der står altså her foran en død kvinde. Hvad skal jeg sige? Hvis der kommer nogen bagfra, så får de på kameraet.